Det er da ikke den tid på måneden. Hold da kæft. Nej, hvordan bliver jeg rød? Du kan ikke få rød. Du kan være grøn. Jo. Jamen, jeg vil også være rød. Det kan du da være. Du kan være grøn. Du kan ikke være rød. Hvorfor ikke? Det er fordi, det er mig, der er ældst. Må jeg så være pink? Det kan du ikke være. Hvorfor ikke? Du kan være rød. Jamen, så vil jeg være rød. Nej, du kan være grøn. Nej, jeg vil gerne være rød. Men det kan du ikke være. Så kan du være grøn. Okay så. Når bliver jeg rød? Hallo? Prøv lige at give mig rød farve, mand. Hvad er der? Oh my god. Du trykker op på self, og så... Du ved godt, det var mærke. Hvad skal jeg trykke på? Hvad? Skal jeg trykke på et eller andet channels? Nej, players, nej. Okay. Sound input. Nej. Options. Der skal du nok ikke pille ind. Oh my god. Nå, okay. Var der ikke et eller andet, du vil spørge hende om, Emil? Hvad? Jeg har sgu ikke noget at spørge om. Du spurgte mig sgu da om det før, inden hun kom på. Hvilken en af dem? Eller det vil sige, jeg kan faktisk kun huske en af dem. Det var det sidste, jeg sagde. Jeg kan sgu da ikke huske nogen af dem, man. Så prøv at spørge hende om det. Er du dum? Ja. Hallo, jeg har fundet hende der på Arto, hende der, som er gravid. Okay. Hun er virkelig pop, hun er det helt vildt. Lena, baby. Jeg vil sige det. Hun har bare grus i øjnene for helvede. Ros. Den fatte hun ikke, mand. Hallo, hvad snakker I om? Hun har bare grus i øjnene for helvede. Hvad betyder det? Hallo, prøv lige at tage prøv lige at tage din Barbie, og så prøv at gå ud i sandkassen og lege. Så prøv en gang at tage sådan en gang sand op i øjet. Hvad sker der så? Så bliver hun bare blind. Ej, my god, mand. Det var dig, jeg snakkede om. Det var ikke Barbie-dukken, for helvede, mand. Det er heller ikke mig, vel? Ej, du fatter. Seriøst, oh my. Hallo, hvad er der med Camilla og dig, var? Hun har grus i øjnene, for helvede. Er det fordi hun er blind, eller hvad? Nej, det er Talix, der er blevet bøs. Ja, hun er også blevet bind, ja. Ja, det er svært. Hallo, du er blevet dreng. Nej, bøsse. Oh. Er du blevet dreng? God, man. Talix, er du en pige? Hvad så, tror du det her? Prøv at skrive Camilla. Har du fundet ud af det? Med K eller C? C. Har jeg prøvet. Hvorfor ved du? Så hedder der en, der hedder Camilla Djævlen på den ene arm, og England drukket pisselam. Så er en, der hedder Itze, og Camilla Sabrina og Rasmus Nielsen. Du behøver ikke at sidde og læse din børnehaveklasse op. Og prøv lige at hjælpe mig. Hallo? Hjælp dig selv. Kan jeg ikke? Hallo, har du fundet ud af, hvem ham der med den sprøde stemme er? Nej, jeg kan nok ikke finde ud af det, vel? Kæft, men det er typisk tøser, det. De er da ikke helt rask. Hallo, jeg har hende altså ikke, Tommy. Hvorfor skriver du det der til mig, var?
Så nu vil jeg altså også være rød, jeg vil. Du bliver aldrig rød. Hvad jeg gør? Så nu har jeg skrevet ja. smæk. Ja, en gang om måneden gør du. Nej. En gang hver 3. måned. Ja, nu dog. Tommy, skal vi fortælle hende? Hvad for noget? Okay, så fortæl hende det. Ham med den sprøde stemme. Han sidder Hvem lige er det, ovenover hva'? mig. Han sidder lige ovenover mig. Er det Army Dog? Hold kæft, Nej, det er sgu Er da det ham, der mig? sidder og griner. Er det mig? Nej, så er det Tommy. Ej, shit, mand. Hold Er det kæft, mand. DB så, eller hvad nu er? Ja, det er ham. Det er Milo. Billund. Bilån. Hvad? Kan du... Nej. Det er Mick for helvede. Mick? Der er ikke nogen, der hedder Mick. Ej, shit, mand. Oh my god. Hallo. Det er ham der DB. Ham der hedder Hack. Snabelag Hack. Der er ikke nogen, der hedder Hack. Der er en, der hedder Hack. Oh, fuck, Det hedder det man. sgu da. Hvad, mand? Nå, Fuck, mand. det er ham. Hvad fanden ryger du, mand? Må jeg være med? Jeg ryger ikke noget, hold da kæft.